Ja. Okay, vi starter ud med den første video på vores kanal. Vi er inde i Rema 1000 i Esbjerg. Okay, Niki får kameraet. Okay, okay. Jeg skal starte med. Hvad var det? Jeg synes, det er helt meget godt med, at vi går rundt og dropper dem her stinkbombs. De stinker virkelig dårligt. Den her. Den dropper jeg nu. Fyld mig. Vi skal også have noget rigtigt vare. Jeg går ind og køber en billig vare, så det ikke bliver for overpriced eller efter eller andet vare. Jeg går ind og køber et eller andet random. Og så forlader jeg bare kassen uden at tage det med. Okay. Niki, vil du finde? Jeg skal købe. Jeg skal købe. 3 kroner. Ja. What? Det var fandme vildt. Niki. Køber du den sidste mærke? Hvad? Ja. Altså, Det her godt, det var blødt. Niki, kan du huske det her? Det var blødt brød engang. Prøv lige til den der grønne nogen der. Hvad så? Ja da.